Dag, når jeg går på arbejde, så er det med livet som indsats. Det kan du sikkert ikke forstå, men det er med livet som indsats. Jeg gør forskellen mellem liv og død for almindelige mennesker. Vi sørger for, at du kan gå sikkert på gaden, at du kommer hjem til din familie og kan spise bøf med løg og kartofler. Der skal ryddes op i Danmarks gader, og jeg er en af dem, der gør det. Jeg ved, hvad jeg skal gøre i alle situationer. Skal du ned i benlås? Skal du i følgegreb? Eller skal du bare ikke leve længere? Er du bange nu? Føler du dig truffet? Det er det, du skal tænke dig om, inden du går ind i en 7-Eleven og begynder at tage slik ned fra hylderne. Fordi hvis jeg står udenfor, så er det ikke sikkert, at du kommer hjem den dag.